Her kommer Esbjerg blæsende, og så kan alting ske. Montano scoring. Her er måske en tidlig mulighed til hjemmeholdet. Ja, ja. Første chance. Så gik det noget bedre i sidste sæson, selvom man missede oprykningen, så scorede han trods alt 16 gange. Det var mere de cifre, man havde regnet med. Han får sit frispark her, Holten, og så får vi en afslutning og en scoring. En super en af slagsen. 1-0 til Esbjerg her allerede efter 3 minutters spil. Ej, det er altså flot frispark det her, det må vi sige. Så måske et modsvar her. Ja, ja, ja. Utrolig nok, at de kommer tilbage her. Jeg synes, de forsømmer lidt at vise, at de er det bedre af de to hold, Esbjerg her. Men, man er ligesom gået ned på modstanderens niveau. Ikke for forklare en HIK, men når man har så mange point, så skal man altså gå til den, og det gør man så her og kommer foran 2-1 også efter hjørnesparket. Ja, det var god mod slutningen af første halvleg, Esbjerg, det må vi sige. Godt spillet der fra Jonas Mortensen frem til Mathias Jørgensen, målscoren til 2-1. God trækker Mortensen, så skal den over til venstre side, og så får vi måske scoringen. Ja, det gør vi da. Ja, det kunne man næsten forudse det her. Glimrende scoring, glimrende samarbejde. Det er god fodbold, Esbjerg, det her, det må vi bare sige. Prøv at se her, Mathias Jørgensen her er lige ved at komme ud af balance, får spillet den over i venstre siden her, og så er det Elias Sørensen, som også kommer op på tavlen her. Det er altså de sædvanlige tordenskjold soldater, der har scoremålene, må vi sige. Ikke rigtig bolden til en medspiller her. Garli, der ikke er så heldig med sin aflevering heller. Esbjerg med en omstillingsmulighed. Hold den. Og så ind over midten, men den mangler højde. Stadigvæk udmærket tempo i kampen. Og så måske en mulighed her til Esbjerg. Ja, der bliver faktisk et selvmål ud af det her. Lad os lige prøve at se den igen i langsom gengivelse. Vi kan i hvert fald konstatere, at der står 4-1 til Esbjerg. Prøv at se den igen her. Ja, det er et regulært selvmål. Ja, lad os lige tage.